efter en hård træning kan det godt være meget godt en gang imellem lige at få masseret benene. Hvis man ikke lige har mulighed for at komme til massør, så er der lidt selvmassage, man kan gøre. Man kan bruge noget massagecreme, som jeg bruger. Hvad hedder det? Men man kan også sagtens bruge noget mindre creme eller noget lavet til olie. Så først så smører man loven ind, så det lige kommer og trænger lidt ned. Hvis man har hår på benene, så kan det godt nive lidt, så der kan man så bruge lidt ekstra massageolie eller massagecreme. Og så går man altså i gang med at massere benene. Typisk laver jeg det sådan, at jeg giver hver del, altså låret her, 5 minutters massage. Så går jeg ned og tager lægmusklen, giver den 5 minutters massage, skifter jeg over til det andet ben og giver den ben 5 minutters massage, og så slutter jeg ned på lægen dernede. Det er det, man sådan set selv kan tage. Man kan også godt tage lidt på bagsiden af låret, men det er altså ikke helt så let. Ja, så nu kan du se, hvordan jeg gør det. Altid opad imod. Aldrig nedad imod foden. Jeg skal nok lade være med at vise alle 5 minutter på låret, men nu har du en idé om, hvordan det sådan foregår. Så vil jeg så tage lægmusklen. Den bliver godt brugt, når vi cykler og løber. Og det foregår igen. Strygninger opad mod, aldrig ned mod foden, altid opad. Så det kan hjælpe ilt og blodet retur, så vi kan få skilt lavfaldsstofferne ud. Og derved få lidt hvad hedder det, mindre ømme lægge. Så vi kan træne hårdt igen i morgen. Det behøver ikke som sådan at være hårdt. Det er egentlig bare sådan stille og roligt op. Så musklerne kan blive blødt op. Det er klart, det er ikke lige så godt som at få massage af en rigtig sportsmassør, men det kan gøre det, så man kan nøjes med at gå til massage en gang imellem, frem for at behøve at gøre det hele tiden. Det kan godt være lidt mere besværligt at give pausen ned ad låret, fordi det stammer lidt op i underarmen, når man trykker. Men de har jo også behov for at få lidt massage en gang imellem. Selvom det oftest kan mærkes mest i lægene og forsiden af lårene. Men igen, op og imod, aldrig ned og imod foden. Man kan også nogle gange, hvis det er, at man har meget ømme ben, så kan man, inden man starter med at putte olie på, smøre en gran varmecreme på. Og så får det smurt helt ind i huden. Når man har gjort det, så smører massagecremen eller olie på, og går i gang med at massere. Det kan nogle gange godt give en god effekt. Og så et lille fif, det er, at det er meget godt at sidde på et tæppe, eller ikke et tæppe, hedder det, et håndklæde, da det godt kan dryppe lidt, men hvis man bruger olie eller bagefter, så er det også meget godt lige at kunne tørre benene af. Så, det var sådan at se det, der ser ud. 5 minutter per del, tager cirka 20 minutter, så har du friske ben igen. Tak for i dag.